Godmorgen. Vi har teleporteret og sovet en gang. Det er magisk teleportering, det kan man godt, når det er juletid. Prøv det derhjemme. Det er den 6. december. Og vi har en kat i snor. Så jeg skal bare lige have fanget nogle fisk. Og så er det der blevet til en missekat og ikke en løvekat, leopard, kat, something. Men vi fandt noget, det er sgu da. Fandt et dyr. Så det er Rudolf. Det er Rudolf. Det er fandme Rudolf. Indtil videre er det Rudolf. Nej, det bliver... Okay. Det kan godt være, at Rudolf lige pludselig er en kat, men... det er stadig Rudolf. Men det bliver... Det er sgu spændende at se, hvad det næste bliver. Jeg har ligget og tænkt på det hele natten. Hele natten. Det var sgu en lang nat. Og vi skal også... Vi skal have lavet så meget. Men det er 6. december, og jeg tænker lige, vi kunne tage et overblik over, hvor meget vi havde lavet. Jeg har næsten ikke nået noget som helst. Vi er ikke engang færdige med huset på 6. december. 6. december. Og det er, hvad vi har nået. Godt være, vi har fundet diamanter og en lille Rudolf her, men ja. Ja. Vi må skynde os. Skynde. Ej, men at stresser altid julen. Sådan er det bare. Lav eller find julepynt. Så der var en hel del ting, og det... Hvad er det? Ungt. E3. Råkylling, brosten, rører til siden. Og stensværd, jamen det må vi så lade blive, hvis vi har plads til noget som helst. Så vi skal finde eller lave julepynt. Der må jeg så lige have gang i. Jeg tænker, at vi lige gør sådan her hurtigt. Det ved jeg ikke om crashet filmen. Det håber jeg ikke, men det var bare fordi, så kunne vi se dem her lidt bedre, lidt tættere på. Skal du med ind, eller? Vi har jo noget kaktus der. Så det kunne man sådan set godt sætte deroppe. Så slog man så vel ikke af det, tror jeg. Fik jeg noget? Ja, jeg fik en. Og vi skal lige over med stierne, som der ikke er særlig mange af tilbage. Ham julemanden, han er altså lidt længe om at, synes jeg, at forny den her jord. Hvad? Sjov, hvad skal man med det? Vi skal også have noget... Ja, hvorfor tog jeg ikke noget sand med dig, da jeg var derhenne længe? Det var dumt, fordi at... Vi skal have noget glas. Vi skal have nogle ruder. Og jeg er bange for, at kaktus ikke kan stå ved siden af nogen ting. Så det var dumt. Så lad os sætte en kaktus herover. Bare fordi vi kan. Nu har jeg fået en masse knogler, og så er der ikke nogen hund. Ja. Nå, okay, den skal sidde på sand. Hvor er hunden egentlig henne? Hvor fanden er hunden henne? 2 sekunder. Ja, det var min mor, der ringede i kaktusen hernede. Det er fordi, jeg har fået den her kaktus nu, så... Så er telefonen, den er forbundet til den og alt muligt. Det er ikke så godt. Ja. Hvad hedder det? Vi skal have placeret der, og så der. Og vi skal... Nå ja, det var hunden der, jeg ikke kunne finde. Det er sgu da mærkeligt. Hvorfor kom hunden ikke med hjem? Ja,
så kan det være, at det kan være, den dukker op lige pludselig. Det ved man aldrig. Det ved man aldrig. Aldrig. Hvad hedder det? Vi skulle finde pynt. Kan det her, kan det sidde uden på vores skide godt? Okay, det skal sidde sådan her. Okay. Jeg skal bare lige ud herover og have noget mere. Fordi, ja, pynt, det er sgu vigtigt. Det skal, man skal i julestemning, så er man nødt til at pynte op til jul. Og de der, nej, de er ikke flot nok. Det er altså sådan en flot, altså, det ligner, at den her, at der er julepynt på næsten. Nå, okay, jeg husker ellers, at der var en masse af de der på, men det kan godt være, at vi har smadret alle træer. Men det er selvfølgelig ikke på grantræer, det er jo kun på egetræer. Jamen, så den her episode er jo sådan set også til at finde det, så... Så vi kigger lige igen. Vi går ikke så langt, bare lige herned til de der lilla ting her. Og henter lidt... Sådan. Gider jeg sådan set ikke alt det der med, men hvad hedder det? Nej, okay, det giver ikke nogen mening, jeg gør det overhovedet. Jeg skal jo tage dem ned fra, så får dem alle sammen. For helvede. Det går vildt for sig. Er det her, det er sand? Det er sand. Sådan. Vi skal også have fundet ler og alt muligt. Vi skal have fundet så meget. Fordi det er jo snart jul, ikke også? Og jeg har ikke plads. Væk med det der. Det er faktisk også ret godt med 20 mini items. Man bare kan smide lortet ud. Så ligger det ikke og lagger ved at være nogle blocks på jorden og sådan noget. Så er det bare smidt ud. Helt ud. Så skal man ikke lave en skraldespand og alt muligt mærkeligt. Vi skal lige dræbe de her. Fordi de er så grimme. Vi skulle sådan set have julemandens tøj. Nå, nu ringer min mor sgu igen i kaktusen. Åh, kaktus. Nå, kaktus. Nå, 2 sekunder. Nå, ja, det var noget med, at jeg skulle hente julehunden og alt muligt gå tur med den og sådan noget. Så. Det må vente. Det er vi ikke tid til. Den er også forsvundet og alt muligt. Det går ikke. Tilbage. Vi skal have masser af julepynt. Vi skal også lige se, hvad det er for noget julepynt, man kan lave herude. Der er for eksempel de der bogreoler. De er sgu ret fede. Åh, det kunne så være fedt at lave et hus deroppe. Men... så er der så langt, og man dør, og ej. Men det kunne. Der er alt kunne så meget. Nå jo, jeg skal lave en charming table, tænker jeg, diamanterne. Men så kan jeg jo selvfølgelig have obsidian og så. Ja, det siger de alle sammen. Det må vi finde ud af. Coca-bønner. Det var det, der hang på træerne. Altså sådan nogle skåle med... jeg skal finde maden. Og så lader vi slapsule i. Så skal vi lave blå guldtæppe eller blåt tøj. Vi skal vel også have noget fint tøj til juleaften eller et eller andet. Så der kunne vi jo måske lave noget blåt tøj. Nå nej. Nej, det virker jo ikke. Det virker jo faktisk ikke, fordi at... Så skal man... Det er julemandens tøj her, det kan vist ikke skifte farve. Altså, den er bare farvet. Den er ikke specielt meget farvet. Nej, lige meget. Nå, shit, det bliver nat. Okay, lad os se.
Hvad kan vi dekorere med? Det er græskabler. Der er sådan noget Halloween græsker hoved ting. Lidt af rute. Hvad er det der? Smaragd. Lysegrå farve og grå farve ler. Det ser sgu da egentlig meget nice ud. Orange farve og hvid farve. Og hvad er det? Nether quartz. Blok af smaragd. Hvad er det? Redstone. Papir. Hvad kan man overhovedet hænge op i? Man kan jo selvfølgelig hænge alt op i. Altså i item frames. Vi skal også have skrevet en bog en eller anden dag måske. Det ved jeg ikke. Nej, vi må se hvad den der, hvad den siger. Til os. Place. Den ser lidt klam ud. Græsker tærte. Med en lille snemand på. Ej, det er sgu nice. Og jamen det er, jeg ved ikke helt hvad. Nå, vi skal i hvert fald lige. Vi må finde ud af lidt efter lidt, om der er noget der sådan kan dekorere. Ej, vi kan godt gøre sådan der. Så er der lidt og så herover også. Nu har vi så meget. Så er det lidt julestemning. Det var. Nej, nej. Don't. Zombie. Zombie John. Don't. Hvad var det jeg lige sagde til dig, Zombie John? Hvad? Hvorfor er Rudolf forsvundet? Jeg forstår det ikke. Jeg hørte altså noget om, at de ikke skulle forsvinde, hvis man gjorde det der. Nå, vi må se, om den dukker op igen. Det ved man jo aldrig. Han ved det aldrig. Lapis lapsuli. Jamen, at dekorere huset, det går vel også ud på, hvor er blomsterne? At lave noget. Jeg tænkte sådan at lave noget tæppe, men altså nu laver vi lige noget gulv. Fordi det dekorerer jo sådan set også ret meget huset. Et tag, det dekorerer også meget huset. Det kunne også være dejligt. Altså, jeg ved ikke, er det her. Jo, det er vel stort nok. Hvad er der? Jeg køber ikke ved dørene. Gå nu væk med dig. Jeg køber ikke ved dørene. Nej. Okay, vi skal ikke have noget over. Det er fandme ikke det der pis. Vi køber ikke ved dørene. Det er utroligt at de ikke kan forstå det. Vi skal have nogle jerndøre. Seriøst, der er ikke det der. Sådan. Det her det er nogle gange irriterende sådan. Man kan ikke bare gøre sådan her. Fordi så får man alle de der snibolde. Og hvad skal man bruge snibolde til? Så man skal kun bruge meget få til at lave en snemand på et eller andet tidspunkt, men det bliver til den tid. Hvad skal vi have som gulv, der. Altså vi har vel bare trægulv, og så har vi gulvtæppe på, når det er, at det på et eller andet tidspunkt bliver tid til at sætte gulvtæppe på. Jeg ved bare ikke, hvad jeg tænker, altså vi skal sådan nok have et rødt sådan gulvtæppe til juletræet, men jeg ved ikke om det skal være til en tilbygning eller til det her. Det må vi se, hvor meget tid vi har. Det er sådan man har, eller man har, det ved jeg ikke, men man bestemmer selv, men nogle gange så er det meget flot at have nogle ting i de forskellige rum, ikke? Så have et rum til juletræet også. Det kunne være meget sejt. Vi sælger seriøst ikke ved dørene. Hvad er det for noget, I ikke kan forstå? Gå væk med dig.
Vi sælger ikke ved dørene. Og hvorfor er jeg? For jeg kan slet ikke se, hvorfor Rudolf skulle gå. Altså, bare fordi at jeg fangede ham. Samtidig med han prøvede på at flygte, så han skulle blive. Det var Rudolf. Julemanden behøvede ham. Behøvede. Julemanden havde brug for ham. Det må ikke. Det er, der er lige lidt tid nu. Lige lidt tid nu. Prøv at de der dørsælgere. De er jo helt fucked. Væk med sig. Hvad? Så står han med en snibbold. Ja, ja. Fordi det kunne være sejt, hvis de lavede sådan, så han skød med snibbolden også. Hvis han tog den i hånden. Det kunne fandme være sejt. Ej, helt seriøst. Dørsælgere. Jeg har sagt til jer, jeg gider ikke have noget af jeres. Hvad er det for noget? Det er sådan noget. Jeg bliver invaderet af dørsælger. Crap, mand. Julecreeper. For helvede, det var sgu da utroligt. Jeg skal have nogle jerndøre. Jeg får spat af det der. Hvor jeg har jern. Jeg har jern på mig. Jeg skal lave nogle jerndøre. Og hvad så skal vi. Ja. Gå nu væk med sig. Jeg har slet ikke jern har ting til at. Nå, jerndøre, det må blive næste. I morgen. Ikke næste, bare i morgen. Okay, der faldt min hund ned fra min julehund. Ned fra min seng. Nå. Skal vi prøve at. Hvad er det? Det er ikke sådan der. Nej. Først laver man den. Gør man ikke? Eller. Først laver man den, ikke? Og så. Nej, hvad fanden? Når det er farvet uld, man skal bruge. Hvad fanden er det, man farver tingene? Okay, jeg er bare helt lost i Minecraft. Hold nu op. Hvad er det, de ikke forstår? Det bliver morgen. Det bliver ikke morgen. Jo, det bliver morgen. Nå, jamen, jeg skal nå at sove i dag. Lige hurtigt ind. Sådan der. Vi ses. Hvordan kan der vokse kæreskål på træerne? Og kan en kaktus egentlig være en telefon? Og hvordan kan man hænge alt op i rammer? Og kommer hunden og katten nogensinde tilbage? Følg med i morgen i Mainmakers pakke julekalender.